Hej alle sammen. Velkommen tilbage til The Sims 4 Magikeren, hvor vi først og fremmest lige skal have noget mad. Nej! Nej, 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 nej. Åh gud, vi må lige skynde os herind. Skynd dig herind. Vi bliver nødt til at prøve at se, om vi kan snyde manden med Malene igen. Og hvis ikke, så sætter vi bare ild til ham. Okay, der er han. Der er han. Tryl. Nej, hvad? Ja, der. Godt nok. Ej, lad os lade være med at tryl. Lad os bare bede pænt. Sådan, okay, du har givet sin dag ekstra. Giv os lige... Jeg har ikke sagt farvel endnu. Jeg tror ikke, du vil komme tilbage, Sorte. Jeg ser, jeg er en tryllemand. Nej, nej, nej. Hallo. Jammer. Okay, vi jamrer i stedet. Please. Sjæle høster. Please. Åbnet min skytsengel. Nej, okay, det var katten, der åbnede døren. Jeg tror lige, min skytsengel. Skytsengel åbnede døren. Nej, hallo. Jammer. Come on. Se, hvad der sker. Vær viden til døden. Du kan ikke... Okay, øjeblik. Vi bliver altså lige nødt til at... Kan vi ikke gå herhen? Kan vi komme hen? Come on, hvis ikke vi kan nå det, fordi han vælger at dø herinde. Det er altså lidt tarveligt. Okay, så siger vi lige jammer igen. Come on, nu burde vi gå... Hvorfor kan vi ikke snakke med ham? Vi kan simpelthen ikke... Åh oh, nej, tryl. Okay, og jeg kan ikke engang gå ind og flytte tingene, fordi der er ikke plads. Åh oh, nej, gå herhen. Han står rigtig dårligt. Hold nu bare, altså. Lad være med at græde hele tiden. Gør som jeg siger. Gå herhen så. Du burde godt kunne snakke med ham. Hold nu op. Okay, det... Nej. Okay. Isaac er simpelthen... Han er væk. Det plejer heller ikke at virke, at man gør to gange, men nu kunne man prøve. Hvis nu vi lige prøver at sige... Nul stil. Så prøver vi lige igen. Nej. Okay, kan vi kalde ham et eller andet sted hen? Okay, det... Nej. Isaac er her ikke mere. Venner, det er en meget... Åh, det er en meget sørgelig dag. Til gengæld er den her mega flot. Den er mega fin. Den kan vi stille herop. Og så siger vi lige... Nekrokald, den kan jeg så ikke huske, hvad gør. Giv sukkerkranje og forgave. Lad os skrive her. Jeg sagde jo... Det ikke vil fungere. Ej, okay, det skal der i hvert fald ikke stå. Den bedste troldmand, lærer og bedstefar, man kunne ønske sig. Fordi han var både en troldmand, og han var vores troldmand lærer, og han var vores bedstefar. Så den bedste troldmand, lærer og bedstefar, man kunne ønske sig. Det synes jeg er lidt sødt, og ved I hvad? Flere valg, magi, besværgelser, inferno. Sådan, sæt ild til ham. Du skal ikke trøste spise lige nu. Du skal ind og få din hævn. Så. Sådan. Så kan han lære det, så kan vi godt trøste spise igen. Hvor stillede vi maden? Lad os lægge den der, okay. Spis her, sådan. Så kan han lære. Han er brændt hele dag. Og det synes jeg er sjovt. Altså det var dit... det var sådan en... Nu skal du smut, makker. Vi kan fortvivle ham. Nej, vi kan også bare lade ham være. Nu tror jeg faktisk, vi har sådan et forhold til ham. Det er lidt irriterende. Det har jeg faktisk ikke lyst til at have. Fornys af utilpasset. Så kan vi være sådan rigtig... over ham. Sæt ild til ham igen. Hold op med at spise din dumpling. Du skal ind og... Øj, han stak af. Han stak af. Okay. Så er vi helt alene i det her kæmpe, kæmpe hus. Men okay, min plan var, at vi... undskyld, der er lige sådan en flue herinde. Okay, jeg er tilbage. Det var ikke en flue, det var en natsværmer eller sådan en lille bitte natsværmer. Min plan var, at hvis vi lige tager alle dem her... I princippet, så kan den holde for evigt, når den er her i, og det kan vi godt lide. Men... Vi har ikke flere bøger at læse, har vi. Jeg tror, vi har læst alt det, der hed... Var vi dygtige? Hvad var det, vi var? Ja, vi var dygtige, og jeg tror, vi har læst alt det, der var til en dygtig. Det har været lidt... se, hvis vi læser den der. Jeg tror, vi har læst alt det til dygtige. Så hvis vi nu bare eksperimenterer her, og så alle de her 12 sætter vi i kø... Hvordan er han kommet derop? Hvordan er han
kommet derop. Det har jeg aldrig set før. What? Okay, men man skal vel også se noget nyt hver dag. Han er vel også lidt magisk. Jeg kan godt se, hvordan han kom derop. Men det kan vi åbenbart ikke få lov til. Eller det ved jeg ikke. Vi kan sådan holde... Ej, vi så ham ikke hoppe ned igen. Går der op igen? Jeg vil se. Okay. Nå, men vi skal i hvert fald have trænet det her helt vildt højt op. Jeg var allerede inde på, hvad jeg gerne ville være inde på. Jeg hørte, at du har mistet en, der stod der nær. Jeg kondolerer. Ja, Lili, kom hen og kondoler med mig. Kom hen og snak med mig. Har vi virkelig lavet lektier? Og vi skal i skole i morgen. Og hvad er det, den her har? Fjerner alle unødvendige indbrændte følelser. Skal vi tage den? Hun er meget trist. Og jeg føler, at... Jeg vil ikke på besøg. Nej, mor, det er en sød tanke. Men det vil jeg altså ikke. Jeg føler lidt, at når man er magiker, så skal man altså også udnytte det. Og det vil sige, at det her det er pænt meget at udnytte, at man er magiker. At man ligesom kan få lov til at snyde med livet og ikke føle alle de forfærdelige følelser, man kan komme til at føle. Så når hun lige har eksperimenteret lidt her. Prøv at se, vi er lige ved at være der faktisk. Det er spændende, om hun lærer noget. Nu skal hun virkelig tisse. Okay, nu drikker hun den her. Ej, den var dårlig. Den var rigtig dårlig. Nu er vi legesyge. Wow. Wow. Vi er fokuseret. Og utilpasse. Anspændte. De er her i forskellige minutter. Okay, jeg tror ikke... Så længe hun ikke er trist, så går det nok, tænker jeg. Men hun skal virkelig tisse. Så det kan hun få lov til. Og hvad skal hun bagefter? Så har hun brug for noget sjov. Og... Hov, jeg vil faktisk ned. Jeg ved ikke. Jeg trykkede bare på den forkerte. Okay, nu har hun været på toilettet, så har hun brug for noget sjov. Så hvis vi spiller et spil her, som hedder... My Sims Go. Nu er hun vred. Okay, nu er hun ikke vred. Hun fokuserer. Sådan. Så er alt væk. Så det var en dårlig en, den hun lige fik der. Men sådan er det. Og når hun lige har haft det lidt sjov, så skal hun altså lige have lavet sine lektier, og så skal hun i seng. Så hvor meget sjov har hun? Jeg tror, hun er rigeligt med sjov nu. Så bliver hun altså lige nødt til at lave lektier. Prøv at se det her, det er sådan ret flot. Jeg kan godt lide, at de sådan puffer op. Puff, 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 puff. Jeg synes, det ser vildt fedt ud. Men hun bliver simpelthen nødt til at lave lektier, inden at vi tager afsted. Var det ikke her i weekenden, hun ville blive voksen? Hun har fødselsdag om 2 dage, og han nåede ikke at være med til vores fødselsdag. Og du er utilpas. Hvorfor er du utilpas? Hvad er der galt? Det spørger vi altså lige om, inden vi går i seng. Nu laver vi lige lektier. Sådan, færdig med lektierne, det var godt. Og så spørger vi lige om, hvad er der galt? Hvis I kan høre noget i baggrunden, så er det min kat, der gerne vil ind ad min dør. Men så snart han kommer herind, så miaver han. Han vil gerne have en ren kattebakke. Sådan der. Hov, vi var oppe. Men hvad? Nej, vi er ikke oppe. Jeg kan ikke finde rundt i vores hus. Op med os. Den er ren. Den er ren. Han skal bare gå herop. Okay, hvis vi nu går herop. Og så kalder vi på ham. Der kommer herop. Og så kan vi sove. Så kan det være, at han ser, at der faktisk er en ren kattebakke, hvis han gider at komme herop. Det gad han ikke. Så må han selv om det. Det må han simpelthen selv om. Nu sover vi, og så skal vi altså have noget morgenmad. De får jo mad i skolen, så det kunne godt være, at vi bare skulle droppe morgenmaden. Hun springer morgenmaden over. Det er simpelthen, hun er i for dårlig humør til at spise morgenmad. Hvorfor puffer de det ikke? Kærlighedens dag. Okay, så vi skal have en stemning. Vi skal give nogle blomster. Og vi skal tage på date. Vi kommer altså ikke på date. Hvorfor puffer de her ikke? Virker de ikke mere? Hallo? Bliver de dårlige? Nej. Nå, de gad bare ikke puffe mere. Sådan. Ja, jeg ved godt, du er sulten. Men du skal i skole lige om lidt. Om en time skal du i skole. Og så får du noget mad på et eller andet tidspunkt. Ja, se. Jeg har lyst til, at vi skal give Lili blomster, når vi kommer hjem. Men vi skal altså ikke invitere hende på en date. Det er altså et dårligt tidspunkt i vores liv at få bedt om, at man skal på en date. Altså det. Så, afsted med dig. Så er hun taget i skole, og så ses vi bare, når hun kommer tilbage igen. Hov, pynter op til kærlighedens dag, ballet. Da læreren bad om hjælp til at arrangere kærlighedens dag-festen, var Annabelle hurtigt til at række hånden op og melde sig. Hun fik ikke kun et par timer fri, men også en unik chance. Pynt op til den bedste fest nogensinde, eller lav en spøg ved kærlighedens dagfesten. Vi skal da pynte op til den bedste fest nogensinde.
Annabelle gik ind til fest med at have høje forventninger. Hun havde besluttet sig for, at det skulle blive den bedste kærlighedens dagfest nogensinde. Det var før hun så de udfordringer, som hun stod overfor. Sammenkrøllet pynt, ingen snacks, polkamusik, og som noget, der... og som om det ikke var slemt nok, var der heller ingen frivillige. Da festen startede, skød alle skylden på Annabelle for en ekstremt kikset fest. Det synes jeg er tarveligt. Jeg vidste faktisk ikke, at de lavede skoleevents ud fra de her. Det synes jeg er lidt cool, at der lige var et bal, men det er ret nederen for hende, at, ja, at det blev en nederen fest. Nu er hun allerede snart hjemme. Sådan der. Og vi kan gå på weekend, og hun er en af de bedste elever. Det vidste vi egentlig godt. Det vidste vi egentlig godt, og vi mangler virkelig meget sjov. Og klubber de igen? Altså, nu puffer de igen. Hun har brug for sjov, så hun kan altså lige få lov til at spille. Simmer for altid kan hun spille. Og når hun har gjort det, så skal hun, så skal hun i bad, og så inviterer vi Lili på besøg, og så laver vi noget, noget aftensmad til Lili. Jeg har ikke lyst til at komme over og hænge ud. Det er meget sødt, at hendes mor ved, at vi lige har mistet vores bedste far. Hun er også selv. Vores mor har lige mistet sin far, kan man sige. Så jeg tror, hun savner sin datter lidt. Det er derfor, hun ringer hele tiden. Men det... Vi har ikke tid, Ivy. Det har vi altså ikke. Det er... Vi har store planer. Det er kærlighedens dag. Vi skal nå at give blomster til Lily. Og jeg kan ikke huske, hvad vi mere skulle. Vi skal bare have en romantisk stemning, så vi skal bare være lidt flirtende. Var det dem, der sagde sådan? Det kan da godt være. Jeg tror altså, at vi skal have en ny skytsengel i dag. Så hvis vi siger... Hov, hvad var... Nå, jok fra renser hovedet. Ja, ja. Magi der. Og så siger vi... skyts, ånder og hedkald. Okay, det er åbenbart sådan en... Man... Okay, vi har ikke brug for mere sjov her. Jeg har hørt der åbent... Nej. Vi skal ikke til at lege med spøgelser lige nu. Det er simpelthen for skræmmende. Vi skal ikke til at lege med spøgelser. Det var et hurtigt bad, men okay. Så vi vælger en ny skytsånd. Hvem skal vi måtte have i dag? Hvis hun gider. Kom herhen. Okay, jeg tror lige, vi bliver nødt til at nulstille. Og så prøver vi lige igen. Magi, skytsånd og hidkald. Det har hun ikke lyst til. Så lad vi være. Så er det ikke det, vi gør. Så ringer vi til Lili i stedet. Lili, har du lyst til at komme over? Okay, nul stil. Kom. Inviter. Kom. Du skal ikke spise mad nu. Du skal åbenbart ovenpå at ringe. Ja. Hun kommer lige om lidt. Fedt. Nej. Mor. Øj, mor. Her, få en sjælefredselixir. Så kan det være, at du ikke savner mig så meget. Yay, den blev hun glad for. Der er Lili. Så siger vi... Hun skal også have en gave. Ej, Vi skal altså lige op og købe noget her. Page up. Og så siger vi her, bestil. Og så skal vi have gaver. Og så skal vi altså have en havebro. Er det ikke noget med? Der. En rose. Det er en dyr rose. Nå, vi skal have en rose. Og så skal vi lige... du skal ikke tage mad. Det mener, du skal lave mad sammen med Lily. Okay? Kunne man ikke give en gave? Jo, der give kave og give en rose. Du skal ikke tage mad. Vi laver mad sammen nu. Vi laver et mageløst måltid af fisk. Okay? Ud og give hende en gave. Sådan, det er vel kærlighedens dag. Det er slet ikke noget med alt andet at gøre. Det er begejstring. Hov. Venlig. Er der ikke flere? Der var der lige... Det er begejstring, har vi sagt. Kast konfetti. Altså, Lili, det var meningen, vi skulle lave det sammen. Kommer du igen og snakker med mig herinde? Nu laver jeg bare mad til os. Jeg kommer indenfor. Vi skal snakke sammen imens. Venlig. Og så siger vi... det er begejstring. Hvor gik hun hen? Lili... Hov, gik hun ikke herop? Hvor gik hun hen? Hun gik op. Hun forsvandt bare igen. Nu er maden snart færdig, ser det ud som om. Det er vores første mageløse måltid, vi nogensinde laver, så vi håber, den bliver god. Og den er okay. Den er ikke dårlig. Den er okay. Og fordi hun stod ovenpå, da vi trykkede på hende, så
Hvordan det er. Total begejstring. Og så skal vi altså lige prøve at være lidt flirtende. Okay. Scorebemærkning. Og hvis hun ikke kan lide det, så er det jo bare en joke. Fordi det er kærlighedens dag, ikke? Hov. Der stod noget andet. Syng. Der. Vi prøver lige at flirte lidt. Det vil hun ikke. Hun vil ikke flirte. Det vil hun simpelthen ikke. Hvad er der galt med vores kat nu? Er det det samme? Okay, jeg tror i princippet, vi kan godt slette hans seng. Bum. Og så tror jeg, jeg vil ikke ned. Min tastatur driller nogle gange. Jeg tror i princippet, vi kan sætte det her ind på Isaacs værelse. Fordi nu er han der ikke mere. Og det virker som om, der er lidt mere plads end hos ham, ikke? Vi kan stadig lade den her være her. Bare så der er plads. Jeg synes, mit spil hakker lige nu. Hvorfor ved jeg ikke? Jeg ved ikke lige, hvor vi skal stille tingene. Fordi det er sådan lidt ulækkert, hvis maden står lige ved. Er det ikke? Altså, det synes jeg. Så vi kan stille den her imellem her. Og så kan vi tage denne her og stille den... hvor skal han have mad? Han kan få mad her. Bum. Så gælder det bare om at huske, at vi har flyttet det derhen. Alright. Nu, hvor vi har prøvet det her, det gik... Lily har altså ikke lyst... til at være kærester med os. Lad os lige spørge, hvad der er galt igen. Og så tror jeg, vi bliver nødt til at sige... en vampyr. Jeg tror, vi bliver nødt til at sige en flot redning. Er det ikke noget med, man stadig kan det? Jo, flot redning. Det var altså bare for sjov. Han er sulten. Der er mad lige der. Vi har godt fyldt den op igen. Men der er mad. Hun kunne ikke lide vores flotte redning. Og nu er vi sultne og trætte. Okay. Du burde til at komme afsted. Okay. Du tog engang noget af vores mad. Tag en portion. Og hvad er det her? Jeg havde helt glemt, vores mor også var der. Kom og spis mad. Der er mad der. Yes. Og så den her putter vi herind. Og så skal vi på toilettet, og så skal vi sove. Og så ses vi til en ny dag i morgen, tænker jeg. Så vi siger lige på toilettet og sove, og så ses vi, når hun står op igen. Sådan der. Vi fik også den her kærlighedsdag. Hvor forfærdelig. Og hvad står der her om dag? Og vi har snart fødselsdag. Yeah! Men jeg så lige, prøv at se, hvor tæt på vi er her. Så jeg tror, hvis vi eksperimenterer her, så kan vi nok godt komme op på den der mester her i dag. Og så prøver vi lige at se, om vi ikke godt... Hov, din kraft vokser så meget hurtigere, end jeg havde regnet med. Flot arbejde. Tak. Så prøver vi altså lige... Hov, den stod der. Så prøver vi altså lige at fjerne... skytsønder. Hidkald. Jeg har fået hække. Men så prøver vi lige at se, om det er ved. Og nu har vi fået nogle talentpoint også. Så lad os prøve at se. Den her kan vi lære. Opladningskontrol. Og at vi kan dræne. Vi kan også noget herhen. Naturlig mentor. Og tilbud. Og så kunne vi lære dem her. Var noget med, vi vil have den her? Eller også var den, der vi vil have. Beskyttet mod forbandelser. Det er altså ret smart at have. Kan kaste besværgelser for store afstande og slå ikke længere fejl. Altså, det kan godt være, at vi skal prøve at tage den her, så vi bliver mester i at duellere. Hvad gør alt det her? Ekstra potioner, det kunne vi altså også godt bruge. Prøv at se, vi er kun en fra at nå toppen. Det er altså ret cool. Jeg tror, vi tager den der, og vi tager den der. Eller hvad? Vil vi hellere have den der? For store afstande? Nej. Nej, vi tager det sådan her. Så har vi altså lært lidt. Og det vil sige, at nu er vi mester. Det vil sige, at vi kan få alle mesterbøgerne her. Så lad os prøve at se. Jeg ved ikke, hvor mange der er. Det var en lærling. Der er en mester. Og hvad har vi her? Det er en hjælper. Så har jeg taget alle bøgerne til en mester. Og det er faktisk igen ikke særlig mange. Det synes jeg heller ikke, det var sidst. Hvad skal hun? Nå, hun skal hedkalde sin skytsøn. Det vil hun gerne nu. Og så tror jeg, vi tager... Mutti er her altid. Så jeg tror, vi tager... lad os tage Hedwig. Ham havde vi altså ikke særlig længe. Og, eller hun. Den hun i Harry Potter. Men jeg synes, det er lige en dreng. Så hos os er Hedwig altså en han. Og ham havde vi altså ikke særlig længe. Men okay, nu er vi lidt sultne, så vi tager noget mad. Og når vi har spist vores mad... Vi rydder lige den der op for hende. Så tror jeg, vi skal begynde at læse alt dem her. Fordi at i dag... I den her episode kan vi godt lige nå at læse alle sammen. Det tager ikke så lang tid. Og så tror jeg, at i morgen holder vi en fødselsdagsfest. Så vi studerer den her, når vi lige har
spist. Okay, vi nåede ikke at spise færdigt. Er vi stadig meget sultne? Nej, det er okay. Vi kan egentlig putte resterne her af, fordi så kan vi spise det, hvis vi bliver sultne. Jeg elsker den måde, hun sådan... jeg siger det hver gang. Vi har lært noget. Og så studerer vi den her. Har du lært en ny opskrift? Du er så klog. Elixiropskrift stod der. Okay, hvad har vi lært? Det er den her nede. En charmetrol. Okay, så det kan være, at vi skal bruge den næste gang, vi er sammen med Lily. Fordi det er lidt vores mål, at vi skal få Lily til at falde for os. Men Lily er åbenbart bare... Nej, Ivy. Lily er åbenbart bare ikke til piger. Det kan man jo ikke ændre på. Så vi giver det et forsøg til med den her. Hvis ikke det virker, så er det bare... Så virker det ikke. Og det kan være, at vi skal prøve til vores fødselsdagsfest og gøre det, når vi nu holder fødselsdagsfest. Eventuelt i morgen. Vi skal lige åbne tryllebogen her. Okay, vi har lært den der, vi har lært en her. Forvandling. En hjælpeløs simmer til en genstand. Ej, det bliver vi næsten nødt til at prøve. Og skal vi lige se, hvad lærte vi her? Vi har ikke, stadig ikke lært den der kvalme elixir. Og så er det, ja, den der. Der er en masse, vi ikke har lært. Så her er der to. Vi mangler kvalme. Ja, det der har vi lært. Så vi mangler kvalme, og vi mangler udødelighed, og vi mangler opstandelses. Kan vi få... Oh my god. Kan vi få vores, vores onkel, skulle til at sige, vores bedstefar tilbage? Det kunne være lidt nice. Vi mangler også den der, Urtus. Og så mangler vi de to der. Og mystificer. Så vi mangler nogen. Det kan være, jeg har sprunget nogle bøger over. Det må vi lige tage et kig på et eller andet tidspunkt. Jeg synes, det er så godt, at hun synes, det er sjovt at læse dem her. Det vil jeg altså også synes. Det kunne være så sjovt at lære. At lære magisk. Og man kan jo tydeligvis se, at det virker, fordi hun bærer den på sådan en vildt cool måde. Jeg elsker det. Jeg synes, det er så fedt. Okay, hvad er det, vi har lært? Vi har lært noget. Okay, så vi behøver slet ikke sten. Vi kan bare... Jeg tror bare, vi kan sige magi. Besværgelser. Næ. Jo. Jeg tror, det der transmogi... Jeg ved det ikke. Hvorfor læser hun lektier sådan her, når hun kunne løfte dem sådan her? Men vi gider ikke lave lektier lige nu. Vi holder fødselsdag i morgen. Hey. Hallo. Hvordan? Vi holder fødselsdag i morgen, så der er ikke nogen grund til, at hun laver sin lektie. Vi kan faktisk slette dem, så hun ikke kommer til at lave dem igen. Aldrig mere lektier. Det må være en lækker følelse at bare kunne smide sin lektiebog ud. Og nu har vi lært endnu en ny opskrift. Var det ikke den? Altså, vi skal lige lære den sidste. Og hvad kan den her? Udødelighed. Og den sidste, det er også en. Hvad er det? Opstandelse. Okay, venner. Vi bliver nødt til på en eller anden måde at få vores bedstefar tilbage. Altså sådan som spøgelse. Så kan vi give det til ham måske. Okay. Okay. Hvis det simmer at drikke den elixir, genopstår de straks efter døden. Han bliver nødt til at drikke den. Og her kan vi ikke dø af alderdom. Okay. Så han får den her, og så får han den her. Og jeg tror, vi bliver nødt til at sætte... Nu har vi jo... Vi skal lige rense den her. Han har ikke noget sted, han kan sove nu. Vi har jo... Ved du hvad? Ja, vi har savnet ham så meget, vi kan bare dele seng. Det er sgu lige meget. Det kan vi godt. Okay, så vi har en plan. Vi har en plan, udover at vi skal blive endnu bedre. Der er ret langt op i forhold til, vi har lært nærmest alt. Men vi skal blive ret meget bedre. Vi skal lige helt op og blive den der Virtus. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Så skal vi holde en fødselsdagsfest, og vi skal altså lige prøve den her charme tingelut på Lily, og hvis ikke den virker, så giver vi op. Så vil hun altså ikke være sammen med os, og så er det bare sådan, det er. Og så skal vi have vores bedstefar tilbage fra døden, og så skal vi give, så han ikke kan dø af alderdom. Det er vores plan. Silas? Romantikfestival? Ja, ja. Silas, hvad er du? Hvad laver du ved min dør? Jeg skulle lige til at sige farvel. Så jeg sætter mig bare her. Ja, går det mig? Jeg ved ikke, hvem du er. Det går ikke så godt. Farvel. Men nu har vi en plan for, hvad vi gerne vil. Og jeg håber, at I kunne lide, hvad I så i den her episode. Også selvom den startede rigtig, rigtig trist. Hvis I kunne, så smag gerne at smide videoen et like, så bliver jeg mega glad. Husk at smag gerne at abonnere på min kanal, hvis I ikke allerede har gjort det. Og godt kunne tænke jer at se mine fremtidige videoer. Der er et link til det lige nede i beskrivelsesboksen. Og så håber jeg, at vi virkelig ses i min næste episode. Ha' det rigtig godt indtil da. Hej hej.